Hej YouTube, i dag vil jeg lave en lille reklame for min server. Jeg kan lige prøve at skrive /spawn, så kan I se det derfra. Jeg har ikke gjort noget specielt ud af spawn, fordi det gider jeg ikke. Se, der er allerede nogen, der spiller. Men jeg kan lige prøve at læse. Velkommen til min server. Der er ingen regler bortset fra, at man ikke må hacke. Det er en faction war server, altså du kan lave factions og alt sådan noget. For mere info om plugins, skriv herup, så kan I sådan se, hvad for nogle plugins jeg har lagt på. Så owner, det er mig. Og herinde kan I gå ind i shoppen. Velkommen til shoppen. For at sælge, skriv /sell hand. Numsekart. Jeg venter så den. Jeg har ikke fået gjort, så man kan sælge sådan mange ting. Men det kommer. Og ellers så kan I bare sådan der, bedre. Så ellers så kan I bare gå ud survival, spille survival. I starter med nogle stone tools, mener jeg. Og så er det bare survival. Og som sagt, det er faction wars, så man må grieve for det hele. Der er ingen regler, bortset fra at I ikke må hacke. Så hygge jer på min server. Det var alt herfra.